Ja, men jeg har jo faget, der kaldes, ja, hvad kalder det? Medier, politik og samfund. Et fag, som er et introducerende fag, kan man sige, til politisk kommunikation. Fra næste semester, eller hvornår det bliver, der har vi et obligatorisk fag på bachelordelen. Men det har vi ikke haft endnu for nogle af de studerende, der nu skal til at skrive bacheloropgaver. Så derfor så har vi det her fag, som er sådan ret bredt. Og tanken er jo selvfølgelig, at man har mulighed for at skrive en, ja, både at få indsigt, men også at skrive en bacheloropgave i forskellige aspekter af det, man kunne kalde politisk kommunikation. Ja, så man ikke er låst til at skulle lave indholdsanalyse af medier, eller indholdsanalyse af politikernes taler, eller et eller andet, men at man kan vælge egentlig ret bredt. Og det har folk i vid udstrækning benyttet sig af, altså og skriver mange forskellige typer af opgaver, med mange forskellige typer af metoder, altså både bruger kvalitative indholdsanalyser, kvantitative indholdsanalyser, eller laver spørgeskemaer, eller laver dokumentanalyser af partiernes organisationer, eller hvad pokker det kan være. Altså der er mange forskellige aspekter i det. Så på den måde er det et meget bredt fag, kan man sige. Kan du fortælle lidt om pensum? Ja, pensum, desværre har vi ikke rigtig nogen grundbog i det her fag, fordi det er sådan introducerende og meget bredt, så derfor så har jeg valgt at sætte et pensum sammen, som er mere sådan tematisk sammensat. Og nogle af de emner, som er klare temaer, det er dagsordens fastsættelse. Det er sådan noget med framing og priming, og det er et begreb, som kunne kaldes medialisering, og professionel politisk kommunikation vil også være et tema. Så der er sådan nogle temaer, og dem skriver jeg mere om i fagbeskrivelsen af de her temaer her. Og så vil der være nogle, altså de hænger sammen, og det kunne man egentlig godt skrive en grundbog om. Og udover det vil jeg så lave nogle blokke, sådan nogle temablokke, som egentlig er ukoblet fra hinanden, men som tager et eller andet op, som jeg synes er spændende, og som jeg måske selv arbejder med, og det kunne være negativ kampagne, det kunne være soft news, det kunne være, personificering af politik, det kunne være røde og blå lejesvend i medierne. Altså det er sådan, hvad jeg synes, lidt forskelligt år til år, hvad jeg tager op der. Så på den måde er pensum også ret bredt, men det vil typisk bygge på videnskabelige artikler og bogkapitler og den slags ting, fordi der ikke rigtig er nogen grundbog i det. Hvad med vejledning? Hvordan plejer du at køre med det? Jamen, så kører der så ved siden af der kører et undervisningsforløb, fordi man kan også tage faget uden at skulle skrive bacheloropgaven. Og der er også nogle kandidater, der følger faget parallelt med, så faget kører egentlig for sig, og så kører der et vejledningsforløb ved siden af. Og der er to hovedpunkter i det forløb. Det ene hovedpunkt er det, som man kan kalde sådan kollega-vejledning. Altså at man skriver noget opgave, og så samles vi alle sammen, og så kommenterer man på sine medstuderendes opgaver, og man får feedback, og jeg siger selvfølgelig også noget. Dem kører vi 2 ting af, altså dels på en problemstilling i starten, hvor man ikke har skrevet ret meget, og så på en lidt mere færdig opgave i slutningen af semesteret. Det er ligesom det ene ben i vejledningen, og det andet ben, det er så den individuelle vejledning, hvor man skriver til mig og siger, hey, vi vil godt have et hjælp, vi har de og de konkrete problemer, eller vi har nu skrevet et tema, vi har nu skrevet et teoriafsnit eller et analyseafsnit, vi vil godt have noget vejledning på det, og så siger man til, og så aftaler vi det individuelt. Og jeg har ikke nogen sådan faste rammer for, at man har x antal timer, og jeg sidder og skriver ned, hvor mange gange man er her. Det plejer at køre nogenlunde stille og roligt. Nogle har brug for mere, eller ønsker mere vejledning, andre har ikke store ønsker om det, og så går det nogenlunde op. Så der er egentlig inden for rimelighedens grænser frit valg på alle hylder, kan man sige, ikke? Altså at man simpelthen kontakter mig, når man har behov for noget feedback på en eller anden måde. Og der er mit princip så også, at det gør man selv. Altså jeg vil ikke sådan holde øje med, om alle nu har været inde for vejledning, og om ikke nu er hey, ringe til en eller anden og siger,
er det ikke på tide, vi snakker om dit projekt? Altså, så det vil jeg, altså opsøgende arbejde gør det ikke så meget i. Men vi vender det mere rundt. Og så det andet princip er, at jeg gerne vil have et eller andet på tekst. Altså sådan, at jeg har enten et afsnit, eller noget af en opgave, eller nogle spørgsmål, eller et eller andet, jeg kan forberede mig på inden, sådan at man ikke bare kommer ind ad døren og siger, ja, nu skal vi så snakke om opgaven, men gør det sådan ude i det blå. Altså det tror jeg ikke, der kommer rigtig god vejledning ud af. Så vi kører det på noget input fra de studerende. Okay. Hvordan forløber eksamen så? Eksamen, altså der er jo så, igen er der sådan lidt forskellige ting, fordi dels er der selvfølgelig eksamen på selve valgfaget, og for de bachelorstuderende, der er det en, nu skal jeg passe på ikke at sige noget forkert, der er det en skriftlig opgave, altså sådan 5 timers eller 4 timers, eller hvor mange timer nu er universitetsopgave, sådan helt klassisk, for at gøre det hurtigt, kan man sige, fordi det skal ikke være sådan en lang opgave, man skal sidde og skrive derhjemme, når man også samtidig med skal skrive bacheloropgave. Så det er sådan en helt klassisk universitetsopgave. Så dem, der har faget, som er kandidatstuderende, de har vist en uge til det, så vidt jeg husker. Så det er lidt en anden eksamen for dem. Men igen, så skal man bare holde fast i, at eksamen på faget, det hører til faget, og det kan man klare sig godt eller dårligt i, uafhængigt af, hvordan det går med bacheloropgaven. Fordi det er en anden ting, og den er der ekstern bedømmelse på, og den kører helt for sig. Så de to ting hænger ikke sådan sammen. Jeg har mest tænkt det sådan, at faget egentlig skal være med til at give sådan en idébank, kan man sige, til at komme i gang med at skrive bacheloropgaven, og til også at give sådan et indblik i nogle litteraturområder, eller nogle teorifelter, eller sådan noget, man måske kan bygge ovenpå i sin bacheloropgave. Så det er heller ikke sådan, at man ikke må skrive en bacheloropgave, som ligger uden for noget af det, som er i pensum, for eksempel. Altså, det kunne jo godt være, at man gerne vil skrive om gameframes i valgkampen i 2011, for eksempel i medierne, og det er ikke sikkert, at det lige er pensum, men så skriver man bare alligevel. Altså, det er mere sådan, så man er ikke låst fast på den måde, det er mere det der på, tror jeg.